Skovmoms er jo en særlig fee, vi faktisk har pålagt vores legekammerater ud over den rammeaftale, vi har. Og skovmomsen er tænkt som et ekstra beløb, man giver ud over aftalen, som ligger, som skal gives tilbage til frivilligheden til vores forening. Og vi har valgt at bruge skovmoms de sidste par år på at investere i uddannelse for vores frivillige ledere, fordi det er det, vi oplever, der er mest værdifuldt. Det, jeg synes, de her ledelsesforløb, de kan, det er, at de laver et fælles fundament. Det er trygt og godt at vide ligegyldigt, hvilke typer mennesker, der lander i vores frivillighed. Så har vi nogle solide mennesker, der tager imod dem og er klædt på til at favne dem og gøre det at være frivillige hos os til en fed oplevelse. Og det er jo bare smukt. Det her uddannelsessamarbejde står egentlig på flere ben. Det er jo selvfølgelig Skanderborg Festival Klub som forening, der er afsender. Men en rigtig vigtig samarbejdspartner, som vi ikke kunne have gjort det uden, jamen det er jo Erhvervsakademi Aarhus, som er dem, der har fagligheden i at udbyde uddannelsen. Og så har Royal Unibrew jo en kæmpe aktie i det, også som festivalens største legekammerat. Og igennem den skovmoms, de investerer i vores kompetenceudvikling, så er de også et vigtigt ben i det uddannelsessamarbejde. Først og fremmest så har jeg jo lyst til at sige stor tak til alle de frivillige i Skanderborg. Frivilligheden er ekstremt vigtigt, og derfor er jeg også super glad for, at Royal Unibrew bidrager med skovmomsen til, at der er penge til at uddanne de frivillige. Det, at vi sætter fokus på ledelse, er super, super vigtigt. Der er utrolig mange frivillige i skoven, mange forskellige opgaver til dagligt, som måske er anderledes end det, man laver i skoven. Så det, at vi kan sætte fokus på at få nogle dygtige ledere, til at hjælpe de frivillige til at gå forrest, det er kæmpe betydning, også for os som leverandør. Den værdi, vi ser, som er anderledes i forhold til, når vi uddanner andre ledere, det er jo den med, at de på så kort tid skal performe så voldsomt. Så derfor skal de have deres værktøj i orden, fordi det er også det, der sikrer lederskabet, er det, der sikrer, at de kan beholde de gode frivillige, de finder ud af at komme af med dem, der ikke er gode, og de kan tiltrække nye, og de kan onboarde, sådan at ugen den bare glider smooth. Som HR-chef i Smukfest, så synes jeg, det er helt nødvendigt, at vi gør det. Det skaber værdi på rigtig mange parametre. Men først og fremmest, så er vi et kæmpe maskineri, der ikke kan drifte uden alle de her super gode, super engagerede mennesker, som har valgt at være vores frivillige ledere. Og vi kaster dem ud i en kæmpe ledelsesopgave. Nogle af dem kan ledelse i forvejen, andre har aldrig prøvet det før, og derfor er det fuldstændig nødvendigt, at vi giver dem ledelsesværktøjer, så de har noget at gøre med, så de kan lykkes, så de er glade, og så holdene er glade. Og så er det helt nødvendigt også for at skabe en sammenhængskraft mellem de fastansatte, som så godt de nu kan, drifter foreningen godt videre, mens vi venter på, at det bliver festival igen, og skal sørge for, at der er et maskineri, som alle de her frivillige ledere kan tappe ind i og drifte videre i. Jamen det, jeg egentlig har fået ud af det, det er, at jeg har lært primært noget om mig selv, om min egen personprofil og hvad der trigger mig. Og så har jeg lært rigtig meget om, hvad der motiverer folk og motivationsteorier, som ligesom der gør, at jeg kan trække det, vurdere mit hold og sådan, hvad er det, vi gør rigtigt, og hvad vi gør forkert og kan rette op på. Jeg tænker, at det er en rigtig god investering, også i forhold til vores leverandør, at vi kan snakke i øjenhøjde med dem, men også at vi taler med vores koordinator og vores direktion osv., at vi taler deres sprog, de også har en forståelse af, hvordan vi arbejder. Jeg tænker, at først og fremmest mit eget hold, men også Festivalklubben har fået noget det ud af det, at jeg med de nye redskaber, jeg har, kan være bedre til at forstå de opgaver eller få onboardet på mit hold, sådan så jeg kan bevare motivation og gejst på mit hold, så der ikke bliver så stor udskiftning. Sådan så, at vi kan begynde med at holde på vores medarbejdere. Det koster hver eneste gang, man skal lære ny en op, så vi kan bevare viden i organisationen, som ellers ville gå tabt.